Du kan altså få det hele, uden at sprænge budgettet. En ny computer vil spise en stor del af min opsparing. Derfor testede jeg lige Green Heroes af og købte en brugt til under halvdelen. Den er både renset, nulstillet og testet fra A til Z af professionelle. Du får endda et sleeve med, som er lavet af genbrugte plastikflasker. Og de planter et træ per computer. Uanset om du er Mac eller Windows-bruger, så er udvalget stort. Og så er Green Heroes altså dansk e-mærket og har en rigtig flot score på Trustpilot. Så jeg er virkelig glad for, at jeg valgte dem. Så hop ind og se hele udvalget på greenheroes.dk.